Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. Hvis I ikke har været med til de andre videoer, så vil jeg råde jer til at se den første video inde på min kanal. Og ja, hvis du ikke har set de andre videoer, så hop lige tilbage. Det synes jeg. Jeg synes ikke, du skal se den her video nu. Jeg synes, du skal se de andre først. Men dem, der har set videoerne, velkommen tilbage. Ja. Sidste gang lavede jeg jo det her. Der rykkede jeg jo rundt på det her. Og i den her episode, der tror jeg faktisk bare, jeg vil få nogle flere håndvaske og måske nogle flere griller. Og ja, det tror jeg, det er sådan, måske få et level up. Det vil i hvert fald være ret dejligt, hvis jeg kunne det. Og ja, skriv bare dernede, hvis I har et spil, I gerne vil have mig til at spille. Ja, gør det. Og så nyd videoen, læg jer tilbage. Og så hvis I stadigvæk er her og ikke hopper tilbage, gør det lige. Ikke? Og det synes jeg. Fordi så er I med på, hvad der sker. Ja, jeg tror bare, vi serverer nogle personer her. Og så kører vi sgu. Nu prøver jeg lige at bytte med nogle af de her. Men det ligner ikke, de har lyst til at bytte. Jeg må bare samle penge. Jeg tror, jeg sparer op til 600 for endnu en ovn. Det tror jeg, det er sådan der. 600 for en ovn. Ja, jeg går efter en ovn. Det er det, jeg gør. Lige her til at starte med. Det er en god starter. Så tager jeg den der. Yes. Nu stormer den med penge. Det er den der. Og så tilbage. Jeg tror faktisk bare, jeg tror også gerne, jeg vil arbejde lidt på fansigheden herinde. Så jeg køber lidt. Her. Sådan det. Ja, og du kommer bare ind. Og så fint. Sådan der. Og så shop. Vi må have nogle flere kunder. Det kan ikke passe det her. Vi kun så lidt henne. Nej, der være mange flere. Jeg mangler en ting, og jeg. En til yes. Sådan der. Nej.
Sådan der. Den der. Så er den der. Ved du hvad, det ser lidt klemt ud af, jeg skal bare have. Ja. Sådan der. Det er nok. Så ikke mere. Ja. Jeg tænker... Nej. Kommer de med maden her? Jeg tror, jeg sparer op til måske... Jeg tror, jeg sparer op til... Hvor længe kan man købe? Holy moly, det er dyrt. Men tænker jeg sparer op til... Måske... Den har jo 22.000. Men det skal jeg sgu ikke. Det skal jeg ikke med. Ja. Exclusive. Det er så... Hvis den her video, den får 10.000 visninger, så skal jeg nok købe den her 200 Robux. Måske ikke 10.000. Hvis den her video, den får 1000 visninger, så køber jeg en Robux pakke. Og det gør jeg mener det. Det var en duplicate. Det var simpelthen en dobbeltgænger. Og ved du hvad det betyder? Det tror jeg betyder, at det er slutningen af videoen. Så hvis I vil se mere, eller hvis I vil se noget andet, så skriv. Vi ses. Hej hej.